Ja, så sidder vi her igen, disse dejlige omgivelser, denne forårsdag, 8. maj 2024. Og ja, der er så gået en måned siden sidst, og verden står jo ikke stille, som bekendt. Der er, så at sige, udviklinger over på alle kontinenter, i alle mulige retninger. Jeg vil sådan begynde lidt i det små, kan man sige. Der er ikke noget, der er småt for nogen, der ser det ovenfra. Der er alt sådan set lige småt, alt er lige stort, kan man sige. Så på den måde er det ikke småt, men alligevel for danske øjne er det måske en mindre ting. Der har været et direkte politisk opgør mellem USA og Kina i Stillehavsregionen ved et valg på en øgruppe, der hedder Salomonøerne, jeg tidligere har været inde på. Og det, som er interessant der, det er, at amerikanske økonomiske og politiske interesser har understøttet en af øerne, der hedder Malaysia, med at være i opposition til regeringen i hovedstaden Honiara, den tidligere premierminister Manasseh Sogavare. Og der har det republikanske parti holdt sommerseminarer og andre seminarer for denne her ø, Malaysia, i forhold til at kunne få vundet befolkningen, den salomonske befolkning, over på amerikansk side, væk fra kineserne. Fordi det er en pro-kinesisk regering, der sidder på Salomonøerne. Og det, som er interessant, det er, at de afholdt så parlamentsvalg her for nogle få uger siden. Og der var der et meget tæt opgør mellem en amerikansk venlig koalition af partier, og så en kinesisk venlig. Og det blev så den kinesisk venlige koalition, som vandt. Og det har faktisk været noget, som amerikanerne og australierne har været meget, hvad skal vi sige, oprevet over. Fordi den nye salomonske regering under ledelse af en mand, der hedder Jeremias Manele, tidligere udenrigsminister, som nu er blevet premierminister i Honiara, han har været ude at sige, at Salomonøerne vil integrere sig endnu mere i det kinesiske Silkevejs maritime del, altså den del af Silkevejen, som går tværs over Stillehavet, hvor Salomonøerne er en meget vigtig brik i det spil. Så det var simpelthen et direkte opgør, politisk opgør, en fjern del af vores verden, som blev afgjort ved det her parlamentsvalg. En noget tilsvarende situation i lidt anden sammenhæng, kan man sige, det er, at det parlamentsvalg, der var i Maldiverne, en anden øgruppe, ikke Stillehavsøgruppe, men i det Indiske Ocean, ligger den syd for Indien, der var der en stor sejr til den kinavenlige præsidentkandidat, Muizus parti, der hedder People's National Congress. De vandt en jordskredssejr over en indisk-amerikansk venlig leder. Så der har altså været de her direkte opgør, hvor USA åbenlyst har støttet en kandidat, og hvor Kina har støttet en anden kandidat. Og der har det altså vist sig, at kineserne har trukket det længste strå her i den senere tid. Det var sådan en lille side ting, men det er meget interessant, fordi der er hele tiden, næsten hver eneste valg nu i hele verden, der er der meget klare valg, kan man sige, mellem øst og vest, mellem Kina og Rusland på den ene side, USA og deres allierede på den anden. Og det vil vi se igen og igen fra nu af. Verden er delt op, verden er i fuld flux i forhold til en ny kold krig, en ny opdeling af verden i et øst og et vest. Det, der hedder BRICS, plus som vi har været inde på flere gange, og så det kollektive vest. Så det er bare der, vi er. Så er det sagt. Men det interessante det er, at når det gælder BRICS og BRICS Plus og de store arrangementer, som kommer her til oktober, som jeg har været inde på tidligere, så er det ret interessant, at det tyder på, at store dele af Sydamerika nu vil tilslutte sig BRICS Plus. Og BRICS Plus er parat til at tage imod 30-40 nye nationer. Men det, som der er interessant ved BRICS Plus lige nu, det er, at man faktisk er på vej til at bekendtgøre den nye currency, den nye valuta, som der har været tale om så længe. Og det bliver i en valuta, som kommer til at langsomt blive oprettet fra oktober i år og så fremadrettet. I første omgang vil BRICS-landene lave sammenhandel med hinanden med deres egne valutaer. Det vil sige, at man bruger ikke US-dollars eller euro. Man bruger sine egne valutaer, når man handler med hinanden. Det i sig selv er et voldsomt skred væk fra dollaren som international reservevaluta og som handelsvaluta. Noget andet det er, at den valuta, der kommer til at blive den nye BRICS, den kommer til at være en commodity baseret valuta, det vil sige en valuta, som er baseret på råvarer, på råstoffer. Den kommer til at være baseret på guld,
Den kommer til at være baseret på ædelmetaller og forskellige arter og sjældne metaller, og selvfølgelig almindelige olie- og gasforekomster, som BRICS-landene jo har fuldstændig den dominerende del af. Man har også tænkt på, at man vil lave nogle blockchains, altså nogle currencies på digitale currencies, som kommer også til at blive en realitet. Der vil BRICS være i forgangsland på det område. Det er selvfølgelig, jeg er ikke specielt interesseret i helt personligt, det er min egen personlige mening, men det er altså noget af det, som man også vil indføre her meget, meget snart fra BRICS Plus side. Det interessante det er jo, at den økonomiske situation i Europa, specielt i Europa, som jeg har været inde på flere gange, den går faktisk fra slemt til værre. Det, som er interessant med tysk industri, det er, at tyskerne har deindustrialiseret så meget, så da Scholz han i desperation tog til Kina for at få nye handelsaftaler her for ganske nylig, så havde han en kæmpe delegation af højt anset og meget stærke økonomiske interesser, altså embedsmænd og økonomiske industrifolk med sig i den delegation. Og der er noget, der tyder på, at Tyskland faktisk er parat til at støtte Kina frem for USA. Altså der er et brud mellem amerikanske interesser og tyske interesser, simpelthen på grund af den tyske økonomi, efter man har droppet energikontakten til russerne, kan man kalde det. Så er produktionen i Tyskland, i den tyske industri, den er simpelthen blevet så dyr, så man bliver nødt til at opretholde en eller anden form for handel med kineserne, ellers så vil hele den tyske industri kollapse simpelthen. Så man kan få nogle billige varer, råvarer og så videre fra Kina. Man kan få et afsæt for tyske varer på det store, enorme kinesiske marked. Så det er faktisk det, som Scholz han var i Beijing for at forhandle. Det, som sker lige her og nu, det er, at den kinesiske præsident Xi Jinping er på besøg i Europa. Og det første land, han har besøgt, er sjovt nok Frankrig, Macron. Og Macron er i en meget, meget prekær situation, fordi han er under et voldsomt internt pres fra forskellige franske politiske partier, bevægelser, som er i opposition til den politik, han har ført i forhold til Rusland og Ukraine, som jeg kommer ind på senere, og i forhold til alle de ting, der foregår i Afrika. Og Frankrigs, storhed, den hviler i høj grad på de ressourcer, man kan få, billige ressourcer, man kan få i Afrika, og på de militære faciliteter, man har haft på det store afrikanske kontinent. De er stort set væk nu. Der er kun ganske få lande, som støtter Frankrig pt. Og det gør, at Macron bliver mere og mere desperat i forhold til, at Frankrigs storhed faktisk er storhed som stormagt, er i stor fare for at kollapse for øjnene af os. Og derfor så den kinesiske præsidents besøg i Paris efter stærk opfordring fra Macron, så er det et forsøg fra Frankrigs side på at få kineserne til at lægge et godt ord ind for en eller anden form for fredsaftale med russerne i Ukraine. Det er også et forsøg på at vise, at Frankrig ikke er underlagt amerikanske interesser, fordi Frankrig føler sig godt og grundigt trådt over tæerne i forhold til, at USA faktisk stak dem i ryggen i sin tid, da de blev smidt ud af Niger i Vestafrika. Og da Niger var et af de vigtigste lande for franske interesser, og amerikanerne simpelthen bare lod stå til, ikke gjorde specielt meget for at hjælpe franskmændene, så sidder det voldsomt i hele den franske psyke. Og specielt nu, hvor amerikanerne er på vej ud af Niger, og åbenbart har anset det for vigtigt at få en ny base i Elfenbenskysten, Côte d'Ivoire, som er Frankrigs hovedbase i Afrika, så er der virkelig ondt blod mellem Paris og Washington D.C., som er meget, meget svært at overse. Fordi Côte d'Ivoire er om noget land i Afrika, så det er nok det land, som er tættest tilknyttet Paris økonomisk, politisk og militært. Og det, at amerikanerne nu ser ud til at have fået militærbaser, dronebaser i Côte d'Ivoire, fordi de er blevet smidt ud på vej til at komme ud af Niger, og muligvis også på vej ud af Tchad, så er der virkelig meget, der tyder på, at franskmændene føler, at de ligesom må gå deres egne veje. Så der er en eller anden form
deling af franske og amerikanske interesser. Og det er også derfor, at den kinesiske præsident selvfølgelig ser en mulighed for at kunne skabe en eller anden form for økonomisk-politisk samarbejdsaftale med franskmændene på nogle områder, og dermed få skabt en eller anden form for deling af Vesten sådan set. Xi Jinping er i Paris og har lige lavet nogle aftaler, omfattende handelsøkonomiske politiske aftaler med franskmændene. De har også lavet nogle aftaler om, at kineserne muligvis skal bruge en ø, eller kan få lov til adgang til en ø, der hedder Kerguelen, som ligger nede i den sydlige del af det indiske ocean. Det vil sige, at kinesiske skibe og langturskibe kan gå ind og få forsyninger på den her franske ø. Der har været nogle rygter om, at Frankrig ville sælge Kerguelen-territoriet til Kina direkte. Det er jo et antarktisk territorium. Det er en ø, der ligger lige nord for Antarktis. Om det er korrekt eller ej, det ved vi ikke, men der går stærke rygter om, at franskmænd er interesseret i at have så tætte relationer til Kina som overhovedet muligt. Lidt ligesom Scholz, den tyske kansler, forsøger. Så man kan se, at Vesten er mere eller mindre en desperat situation. Man kan mærke det på de udtalelser, der kommer fra Macron, fra den britiske udenrigsminister Cameron, hvordan de fra den ene øjeblik til den næste nærmest erklærer krig i Rusland, krig i Ukraine, taler om at sende franske soldater, franske fremmedlegionærer og andet militært udstyr til Ukraine, og så i det næste øjeblik taler om, at Kina skal gå ind og være en form for mellemmand i forhold til at skabe en fredsaftale, fordi de kan se, at hele den ukrainske front er ved at kollapse for øjnene af dem. Det er helt tydeligt, at Ukraine-konflikten er gået ind i en ny fase. Den er gået ind i en fase, hvor det er et spørgsmål om tid, før vi begynder at kunne se den ukrainske hær kollapse fuldstændigt. Det vil sige, at store dele af frontlinjen ikke længere er en militært i stand til at forsvare sig selv, og hvor militære enheder overgiver sig en masse til de russiske styrker. Der er ikke langt til vi når frem til det. Og det er også det, som vestlige efterretningstjenester, amerikanske, britiske, franske, er klar over. Og derfor så er der faktisk lidt panik i andedammen lige pt. Det er derfor, vi ser de her mærkelige spring frem og tilbage. Vi har også set den britiske udenrigsminister Cameron være ude og sige, at han vil give alle våben, han overhovedet kan finde fra de britiske lagre, langtrækkende missiler og så videre til ukrainerne, så ukrainerne kan angribe mål dybt inde i Rusland. Det har den britiske premierminister åbenlyst sagt. Og det er jo nærmest en krigserklæring. Og det har jo gjort, at den russiske udenrigsminister og talskvinde, både Lavrov og talskvinden Maria Zakharova, og sågar den russiske præsident Vladimir Putin, har været ude og sige, jamen altså, vi er parat til at gå hele vejen. Hvis I gør det, så er det en krigserklæring. Det bliver opfattet som en krigserklæring, og Rusland vil kunne ramme militære mål i Vesten, primært i Storbritannien og Frankrig, med langtrækkende præcisionsmissiler. Det er faktisk der, vi er lige nu. Vi ser, at der er meget store taktiske atomvåbenøvelser i Rusland og Hviderusland, som er helt klart er en advarsel, måske en af de sidste advarsler i forhold til den helt store katastrofe. Vi ser, hvordan britiske militærfolk og franske og tyske militærfolk, amerikanske, er involveret i at ville ødelægge Kertjbroen, som jo er den her bro, der forbinder Krim med det russiske fastland. Den har de jo været ude at sige, at de meget, meget gerne vil ødelægge så hurtigt som muligt, og specielt herop til den 9. maj, hvor russerne holder deres sejrsdag fra 2. verdenskrig, sejrsjubilæum, med stor festivitas i Moskva, med march og så videre. Så er der mange, der mener, at Kertjbroen det er et mål nu, og de vil forsøge at ramme det helst før eller under de her store festligheder i Moskva. Den er ikke blevet ramt endnu, men man har set et stigende antal af de amerikanske Atacms-missiler blive affyret mod Krim. Man har set britiske Storm Shadows, franske Scalp-missiler blive affyret. De fleste af dem, 95% af dem, er blevet skudt ned på grund af de russiske luftforsvarsstyrker. De er meget, meget effektive. Det er både Buk, det er jo lavdelte
luftforsvarsstyrker, russerne har. De har en yderdel, en mellemdel, og så den inderste del af deres luftforsvar. Og det er derfor, det er så svært at trænge igennem. Så det er 3 meget, meget effektive dele af det russiske luftforsvar, de skal trænge igennem. Og det er derfor, det er sjældent, at ukrainerne rigtig rammer noget, når de sender både 10, 20 og 50 af deres missiler afsted. Det interessante det er, at der er ikke specielt mange af de her missiler. Så det vil sige, at hver gang, at de har lavet et forsøg på at ramme et mål i Rusland, eller på Krim, eller hvor det nu måtte være, Donbass, og de ikke har gjort noget, så er det faktisk et spild. Så har de lavet et stort hul i denne her meget begrænsede inventar af missiler, som USA har, af den slags, eller Frankrig har. Så derfor så er det ret væsentligt, at de rammer noget, når de laver de ting der. Og det har de altså ikke gjort endnu. Men som sagt, Kerch-broen, det er målet. Og Putin har jo sagt, at hvis Kerch bliver angrebet, så er der meget, meget stor sandsynlighed for, at russerne vil angribe broerne over Dnieprfloden. Alle broerne over Dnieprfloden. Hvad vil det have betydning? Det vil have betydning, at de militære forsyninger, våbenforsyninger, der kommer fra Vestukraine, altså fra Europa og den vestlige del af Ukraine, de ikke længere vil kunne komme over på den østlige side over til frontlinjerne. Og det vil gøre det hele meget, meget, meget mere besværligt for våbenforsyningerne. Og dermed vil russerne få et endnu større overtag inden for relativt kort tid, når der ikke kommer nye forsyninger. Så det er det scenarie, som man er i gang med at udvikle nu, pt. Fra russisk side i hvert fald. Så der er nogle voldsomme diplomatiske aktiviteter i forhold til det her, erklæringer og fordømmelser af hinanden. Og det er ikke blevet bedre, det er faktisk blevet værre inden for den seneste måned. Så på det punkt kan vi ikke se nogen rigtig fredsdividende. Vi kan ikke se nogen muligheder for at få skabt en eller anden form for fredelig dialog mellem parterne pt. I andre dele af verden ser vi jo lige så store rædsler nærmest udspille sig dag for dag. Vi ser, at israelerne og Netanyahu, han bliver mere og mere upopulær i den israelske befolkning, og jo mere upopulær han bliver i den israelske befolkning, jo mere desperat bliver manden. Altså i mine øjne, så virker det som om, at han er nu nået helt derud, hvor han næsten er parat til hvad som helst. Det seneste det er jo så, at de israelske styrker har rykket ind i det område, der grænser op til Egypten, i Rafah, grænseområdet. Det er det eneste område i Gaza, som er grænser op til noget, som ikke er under israelsk kontrol. Det har israelerne nu taget under kontrol, så nu er Gaza fuldstændig omringet på alle sider. Til gengæld er der noget, der tyder på, det jeg lige læst, der er noget, der tyder på, at israelerne har åbnet op for en vis form for nødhjælp via Rafah-grænsen. Men lad os nu se, hvordan det spænder af. Der er også noget, der tyder på, at Netanyahu han overvejer, hvornår han skal angribe, altså på landjorden skal angribe den her kæmpe store flygtningelejr med over 1,2 millioner palæstinensiske flygtninge. Det er der stort set 80% eller 70% af Gazas befolkning opholder sig på nuværende tidspunkt, efter israelerne har smadret 70% af bygningerne i andre dele af Gaza. Så det er helt tydeligt, at et angreb på Rafah-flygtningelejren, det er måske den helt afgørende sidste instans, inden at den arabiske og muslimske verden begynder at lave aktioner imod Israel. Jeg tænker ikke på Hezbollah, jeg tænker ikke på Iran og den iranske Shia-alliance, altså Iran, Irak, Syrien, Libanon og Houthierne. Jeg tænker på den sunni-muslimske verden. Og den sunni-muslimske verden, det er selvfølgelig Tyrkiet, Pakistan, Saudi-Arabien og Golfstaterne. Interessant nok, efter vi så, at iranerne angreb Israel, efter vi ved, at Israel havde slået nogle højtstående iranske generaler ihjel i Damaskus ved et fuldstændig røverisk overfald, vil jeg kalde det, på deres generalkonsulat i Damaskus. Noget, man simpelthen ikke gør. Noget, som er at gå over stregen i forhold til den internationale lovgivning, fuldstændig uhæmmet. Noget af det aller værste, man overhovedet kan foretage sig, det er at angribe andre landes suveræne symboler, suveræne territorium, som generalkonsulater og ambassader er. Så det var fuldstændig vanvittigt israelsk angreb. Det fik iranerne op at køre, det fik dem så til at angribe med 300 og 350 missiler, droner og andet, og andre robots, raketter.
Det, som er interessant i forhold til det her, det er, at de arabiske golfstater, de er faktisk begyndt nu at sige nej til at understøtte USA's støtte til Israel. Saudi-Arabien, de Forenede Arabiske Emirater, Katar, Kuwait, Oman har alle sammen på en eller anden måde været med til at understøtte USA's militære kapaciteter i forhold til at være en trussel mod Iran. Men nu er der så sket det, at de Forenede Arabiske Emirater, som det BRICS-land der, de er jo blevet BRICS-land, de har faktisk sagt til amerikanerne, at de ikke længere kan bruge den store base, USA har syd for Abu Dhabi, og de er faktisk smidt amerikanerne ud. USA har trukket sig frivilligt ud, øjensynligt, efter voldsomt pres fra Emiraternes side. Så har de på en eller anden måde trukket sig ud af Emiraterne til nabolandet Katar. Og det er både deres dronebase og deres kampfly, som de har haft der i mange, mange år i Abu Dhabi-området. Så det er et voldsomt skred, vi er begyndt at se i golfområdet. Vi ser også, at Kuwait og Oman har lavet tilsvarende lovgivninger vendt imod, eller forbud vendt imod USA's brug af deres territorier til eventuelle angreb, gengældelsesangreb på iranerne, hvis Israel og Iran igen skulle komme i konflikt med hinanden. Hvad der er stor sandsynlighed for nu, hvor Netanyahu i sin desperation forbereder et nyt angreb, denne gang mod Rafah, som er så tæt bebygget, skal vi huske på. Rafah er et meget, meget tæt bebygget, meget, meget lille område. Det er kun 25-30% af Gazas territorium. Og vi ved, at Gaza det er nogenlunde lige så stort som Langeland. Så hvis vi kan forestille os, at der bor 1,2 millioner mennesker i et område på størrelse med en tredjedel af Langeland, vi kan måske sige på størrelse med Mors, eller på størrelse med Amager måske, mindre end Amager, vil jeg endda sige, så har vi en meget god forståelse af, hvor mange mennesker der bor meget tæt, klinet op ad hinanden, mænd, kvinder og børn. Og det er det scenarie, det rædselsscenarie, som alle faktisk frygter. Det er også det, der har gjort, at Tyrkiets præsident er alle, kan man sige. Han har været ude at kalde israelerne for nazister, han har været ude og beskylde dem for det ene og det andet, hvad jo er korrekt. Og Tyrkiet har standset alle sine samhandel med Israel. Og det sker nu med meget, meget, meget klar advarsel fra tyrkernes side om, at Tyrkiet vil ikke acceptere et angreb på Rafah. Og det synes jeg er interessant, fordi vi ser også nu, hvordan Tyrkiet og Egypten faktisk er begyndt at samarbejde mere og mere. Egypterne er interesseret i de her tyrkiske droner, Bayraktar-droner, og tyrkerne har sagt, at de er villige til at producere militære Bayraktar-droner sammen med Egypterne for første gang. Så det er et gennembrud i de tyrkisk-egyptiske relationer. Samtidig med det ser vi, at Iran og Tyrkiet har meget tætte relationer i forhold til at bekæmpe kurderne, de israelske og amerikansk støttede kurdere. Ikke så meget peshmergaerne i irakisk Kurdistan, men mere PKK, altså Kurdistans Arbejderparti, den her gamle marxistisk-leninistiske bevægelse, som USA åbenbart har gjort til sine allierede. Og der er altså en alliance, der er blevet etableret mellem Ankara og Teheran i forhold til det. Selvfølgelig med russisk og syrisk støtte. Det interessante i forhold til det er, at med Egypten, Tyrkiet og Iran, fordi Egypterne og iranerne har også begyndt at lave diplomatisk samarbejde, så har vi altså begyndt at se en alliance i Mellemøsten, som er meget, meget, meget farlig for USA's strategiske interesser. Og det har gjort, at amerikanerne for første gang under denne her konflikt har standset leveringen af nye, meget voldsomme, præcisionseffektive missilsystemer til israelerne. For første gang har amerikanerne ligesom på en eller anden måde set skriften på væggen, og har ligesom anset, at det måske er farligt at ryge i samme militær konflikt med israelerne, hvis denne her alliance mellem Tyrkiet, Iran, Egypten, Rusland, Kina og Pakistan, og ansynligt også, vil blive modstanderne, man skal stå overfor i det Mellemste Østen. Vi ved, at amerikanerne har været ude, og specielt det amerikanske senat har været ude, flere senatorer, jeg tror det er 12 senatorer, har været ude og skrive et brev i forhold til den internationale domstol i Haag, hvor de angriber domstolen for at ville
muligvis inden for, det er ikke sket endnu, men de muligvis vil lave en eller anden form for arrestkendelse i forhold til Netanyahu og hele den israelske regering i øvrigt omkring ham, hele det krigskabinet, der er omkring ham, som krigsforbrydelser, de har begået i Gaza. De her amerikanske senatorer har truet med at ville lave sanktioner mod dommerne i ICC. Det er jo helt ude helt ude i hampen, kan man roligt sige, at amerikanerne i den voldsomme desperation, de er i forhold til deres støtte. Altså, de som om det er en catch-22. De er fanget lidt i deres eget spil, amerikanerne, fordi hvor langt skal de hjælpe israelerne i det her? Skal de gå hele vejen i forhold til at få en konflikt, dels med det internationale samfund i ICC-sammenhæng, juridisk, eller militær konflikt med det Mellemste Østens hovedmilitærmagter, plus at Rusland og Kina vil få enorm indflydelse i det Mellemste Østen, og amerikanerne faktisk bliver nødt til at forlade Mellemøsten og Nordafrika. Altså det er virkelig en svær situation, som de amerikanske politiske strateger er udsat for i øjeblikket. Det sker jo samtidig med, at som jeg har sagt, at Afrika bevæger sig i den forkerte retning. Og nu det her med, at Sydamerika, og en store del af Sydamerika, er på vej ind i BRICS+, som jeg var inde på lidt før. Det er Colombia, det er Venezuela, det er Uruguay, det er Bolivia. Alle disse lande er på vej til at ville blive enten direkte medlemmer her fra oktober, eller skrive sig op som kandidater til at blive det senere. Og det er jo 70% af Sydamerikas territorium, som vil være under BRICS-kontrol, hvis det sker. Og amerikanerne har jo altid anset Sydamerika for at være deres baghave, for at være deres strategisk vigtige område siden Monroe-doktrinen i slutningen af 1800-tallet. Så for dem er det et voldsomt strategisk nederlag, hvis alle disse sydamerikanske lande går ind i BRICS+. Alene det, at Colombia har afbrudt de diplomatiske forbindelser, det store land med 52-53 millioner indbyggere, Colombia, som har en strategisk ekstremt vigtig placering, som det land, der forbinder Nordamerika, Mellemamerika med Sydamerika. Det ligger lige der på grænsen ind til Panama og forbinder dermed begge de to kontinenter. Colombia har havne både ud til det Karibiske hav og ud til Stillehavet. Så det er et meget, meget, meget vigtigt land. Og nu med præsident Gustavo Petro, der har afbrudt de diplomatiske forbindelser til Israel, og som har benægtet amerikanerne støtte i forhold til Ukraine-konflikten, så er der et åbenlyst brud der mellem Bogotá og amerikanerne. Og det er i hvert fald noget af det, som de amerikanske planlæggere og militære planlæggere har meget, meget, meget stor respekt for. Interessant nok så er Argentinas præsident Milei, han har været ude at sige, for ligesom at bløde op i forhold til USA og Storbritannien, så har han sagt, at han anerkender, at Storbritannien har overherredømmet over Falklandsøerne. Og det er jo endnu et eklatant forræderi fra Mileis side i forhold til hele Latinamerikas selvopfattelse af, at de kæmper imod kolonialismen og imod de sidste kolonier, som Vesten har på den vestlige halvkugle. Der tænker jeg på franskmænd i Martinique, Guadeloupe, fransk Guyana i den sydlige del af nordlige del af Sydamerika. Jeg tænker på hollænderne med Aruba og hollandske Antiller. Jeg tænker på britterne, alle deres småøer i det Karibiske hav, såsom Montserrat, Cayman Islands, Turks and Caicos, Bermuda osv. Alle de her kolonier, som faktisk burde være selvstændige nationer, som ikke burde være under kontrol af europæiske stormagter. Der er jo hele den her afkolonialiseringskomité, som er meget, meget aktiv igen. Og vi ser det i forhold til Fransk Polynesien, hvor de polynesiske venstreorienterede nationalister vandt et valg her for nogle år siden, og hvor de arbejder for, at Fransk Polynesien faktisk skal løsrive sig på lidt længere sigt fra Frankrigs overherredømme. Vi ser det i Mauritius, hvordan republikken Mauritius faktisk nu i samarbejde med Rusland og Kina forsøger at lægge pres på britterne for at give det her gamle område, det der hedder British Indian Ocean Territory,
hvor der er en ø, der hedder Diego Garcia, som amerikanske bombefly, B-52 bombefly bruger som base i gamle dage for at kunne angribe det Mellemøsten. Det var inden amerikanerne havde adgang til baser i Golfen, så brugte de Diego Garcia-basen i det Indiske Ocean som hovedbase faktisk. Og det er interessant, fordi Mauritius lokalbefolkning, de blev smidt ud fra de her øer af englænderne i sin tid, og de fik ikke nogen erstatning. De blev bare sendt til hovedøen Mauritius, og så har man lige siden 1960-61, der har man forsøgt at få erstatninger, og man har forsøgt at få de her øer tilbage, men britterne har jo så åbenbart udlejet Diego Garcia og British Indian Ocean Territory til amerikanerne på en 50-års kontrakt. Og den er de så åbenbart etableret her for ganske nylig, eller fornyet. Og det gør jo, at Mauritius virkelig, den her lille østat, virkelig må kæmpe for at få sin ret. Og heldigvis så er både russerne og kineserne, de er der selvfølgelig, og inderne også i øvrigt, de er der som støtte til Mauritius. Det er et voldsomt overgreb. Vi kender det fra os selv i Danmark, for også at pege fingre lidt af os selv. Der kan vi sige, at grønlænderne, hvordan vi har danificeret grønlænderne, det kan man roligt sige, et naturfolk, som sådan set har taget en udvikling på 30 år, som vi andre har været 100 år eller 200 år, om at nå frem til det, skulle grønlænderne bruge 30 år på og springe frem. Og det er der ingen befolkninger, der kan mentalt følge med. Så derfor så har det skabt en masse uro og en masse, druk og narko og alt muligt andet på Grønland, som gør i Grønland hedder det, som gør at de har så store problemer, som de har, fordi de er simpelthen ikke mentalt gearet til at tage så store udviklingsspring, som de har gjort fra 50'erne og frem til nu. Det er lidt anden historie, men det er meget interessant i forhold til, når man pæser en økonomisk og socialpolitisk agenda hurtigt i områder, som ikke er vant til det, jamen så får man altså nogle bagslag. Vi kan jo huske det fra historisk set også fra Afghanistan, da russerne rykkede ind i Afghanistan, hvordan de forsøgte at frigøre kvinderne og smide hijaben og så videre, og få pigerne til at uddanne sig og få mandejob og så videre, og hvordan det fik den afghanske konservative præsteklasse til at organisere modstand og mujahedinerne og så videre, og til at vende tilbage til det, der er i dag, altså et stenalder islamisk styre. Taliban er virkelig et af de hårde stenalderstyrer, vil jeg kalde det, i forhold til islam. Altså den mest ekstreme grad af islam repræsenterer Taliban på mange områder. Så derfor så kan man sige, at udvikling er godt, men det skal gøres inden for et område, hvor man kan følge med, hvor man mentalt og både fysisk og psykisk kan følge med i udviklingen. Det var lidt et sidespor, men vi er altså i en situation, hvor der er en masse modstand i forhold til de gamle kolonimagter. Vi ser da også, at folk er begyndt at ville have deres eget sprog. Altså i Senegal, der har man droppet fransk og vil have arabisk, fordi det er et muslimsk land, så vil man have arabisk som nationalsprog. I Mali, der har man indført, at de større lokale sproggrupper, de har lige så meget, legitimitet som det officielle statssprog, som er fransk. Og man kan blive ved, Burkina Faso taler jo nærmest om at indføre altså russisk som nationalsprog. Det har jeg hørt, det er lige i overkanten, men det har den unge kaptajn der, han har mange ambitioner i forhold til at skabe noget helt andet, som man ikke har set før i Afrika. Og vi ser det også i Niger nu. Så der er virkelig gang i nytænkning, nye strategier. Chads præsident Mohamed Déby har erklæret, at deres universitet skal have et fakultet, hvor man lærer russisk. Og det er også endnu et bevis på, at tiderne skifter simpelthen. Det er bare det, jeg vil sige. Tiderne skifter i Afrika, og vi går over i en helt anden udvikling. Og det går stærkt, meget, meget stærkt. I forhold
Til Asien er der også mange interessante ting. Jeg tænker på Sydøstasien, ASEAN, er jo i stigende grad været interesseret i at blive en del af det kinesiske silkevejssystem. Og man er stærkt interesseret i at lave det, der hedder en frihandelsaftale med den Euroasiatiske Union, som er russisk ledet. Og i det hele taget, så er der noget, der tyder på, at den arkitektur, den euroasiatiske arkitektur, som Putin og Xi Jinping taler om, det er en sammenlægning af EAEU-landene, af Shanghai Cooperation Organization og af BRICS, BRICS Plus selvfølgelig, og så ASEAN-landene i Sydøstasien. Og hele det her enorme felt af nationer, det skal skabe en eller anden form for fælles økonomisk, politisk, kulturel og militær enhed. Og det er faktisk det, man arbejder meget kraftigt på. Og de sydøstasiatiske lande er meget stærkt interesseret i at følge det. Det seneste, jeg har hørt, det er Indonesien, som jo har en ny præsident, lige valgt en ny præsident, der hedder Prabowo Subianto, som er nationalist og meget kritisk over for imperialisme og andre ting. Han har sagt, at Indonesien vil genoptage deres militære bånd til Rusland, efter at amerikanerne havde presset den tidligere regering til at standse de indonesisk-russiske forbindelser. Så er der noget, der tyder på, at Rusland og Indonesien vil genetablere deres relationer, deres meget tætte militære relationer. Og det er noget, som der lige er blevet erklæret faktisk fra den nye indonesiske ambassadør i Moskva. Så alene det er med til at vise, at der nu sker nye ting i ASEAN. Der er nye ledere, som er villige til at gå endnu videre med at udvikle meget tætte relationer, politisk, økonomisk og militært, til Rusland og Kina. Kina er i forvejen i gang med at udvikle Indonesien på mange områder. Blandt andet har de lavet det her tog, der går fra Jakarta til Bandung, som er det første lyntog, det første hurtigtog i Sydøstasien, og som er faktisk et tog, som er mere avanceret end det mest avancerede tog i USA har overhovedet. Amerikanerne er faktisk blevet overhalet af Indonesien på det punkt. Det er ret interessant, at kineserne bygger tog, som er så, effektive og så hurtige mange steder rundt omkring i verden. De har også lige lavet en aftale med Kenya om at genstarte. De har lavet en jernbane, som er meget effektiv, og nu skal de så lave endnu en jernbane i Kenya. Og der har de lige lavet en stor kontrakt her for et par dage siden. Og det er selvfølgelig med hensyn til One Road, One Belt, maritim silkevej osv. Kenya er et af de vigtigste lande i forhold til kinesernes silkevej, som går fra det sydkinesiske hav via Malacca-strædet og over til Sri Lanka, Maldiverne og videre til Østafrika. Og fra Østafrika op igennem det Røde Hav og op til Middelhavet og Europa. Så det er en meget vigtig del af, at Kenyas infrastruktur kommer til at hænge sammen. Jeg synes også, det er ret interessant, at prinsen af Oman har været ude at sige, at sultanatet Oman ikke længere vil være en del af den vestlige alliance. Man ønsker at være en fuldt integreret del af BRICS Plus, og man vil deltage i det her meget store møde, der kommer i St. Petersborg her, jeg tror det er den 7. og 8. juni faktisk, det der hedder St. Petersborgs Internationale Økonomiske Forum, SPIEF hedder det i folkemunde. Og det interessante det er, at Oman, som har været en meget integreret del af den vestlige alliance i mange år i Asien, altså Mellemøsten, de vil nu lave noget andet. De vil orientere sig i en helt ny retning. Og det er altså kronprinsen i Oman, i sultanatet Oman, som har erklæret det, at han ser Rusland som en mulig partner for Oman i fremtiden, og man vil anse Vesten for ikke længere at være interessant for den golfnation. Vi kan også se det i forhold til det sydlige Afrika. Sydafrika har jo været en af de aktive nationer i forhold til at ikke angribe, men at sætte israelerne stolen for døren. Og nu sker der det, at den sydafrikanske udenrigsminister Pandor, hun erklærer, at hun er under et voldsomt pres fra Israels side, og at der faktisk er noget, der tyder på, at man vil slå hende ihjel.
Der er mordpatruljer ude efter hende, fordi at Sydafrika har været så klare i deres anti-israelske erklæringer, i den drivende kraft i forhold til det, der foregår i den internationale forbryderdomstol. Så man kan se, at mange af de her lande, som stiller sig forrest og forsøger at få en eller anden form for retfærdighed i forhold til de massakrer, modbydelige massakrer, der foregår i Gaza, jamen de bliver selv udsat for voldsomme overgreb fra israelsk side og fra amerikansk side. Det lille mellemamerikanske land Nicaragua har jo været ude at sige og ude at erklære, at Tyskland er medansvarlig for det, der foregår i Gaza. Tyskland er et af hovedleverandørerne af våben til Israel, og det har gjort, at både USA og Tyskland vil indføre sanktioner selvfølgelig mod Nicaragua, men det interessante det er, at nicaraguanerne har meget tætte relationer til BRICS og kommer til at blive en del af BRICS efter al sandsynlighed, og meget tætte relationer til Rusland og Kina, så det kommer ikke til at spille nogen større rolle, trods alt. De skal nok overleve det. Men der er krig på kniven, var jeg lige ved at sige, i forhold til Israel hele vejen rundt i hele verden, så at sige. Og vi ser det også med de store demonstrationer, der foregår i verden rundt omkring. Vi ser, at i Berlin har der været meget heftige demonstrationer, hvor politiet har grebet meget brutalt ind i forhold til, at alle de her universitetscampuses er blevet, besat, kalder de det, af demonstranter, antisionistiske demonstranter. Vi ser, hvordan der er sammenstød i de amerikanske universiteter. Man har lavet teltlejre uden for universitetsbygningerne, og det seneste, jeg har set, det er her for ganske nylig, blev UCLA, altså Sydkalifornisk Universitet, meget kendt i sin tid for sine anti-Vietnam-demonstrationer. De blev overfaldet af zionistiske ballademager, som trængte ind på universitetsområdet og angreb demonstranterne. Og der var nogle meget, meget heftige billeder på nettet omkring de kampe, der foregik mellem zionistiske, altså den jødiske Defense League, Forsvarsliga, og så de her unge pro-palæstinensiske demonstranter. Politiet greb ikke ind, de stod bare og kiggede. Så der er meget store modsætninger i USA. Faktisk, det vi er vidne til, er noget, der minder om Vietnam-demonstrationerne. Der er demonstrationer uafbrudt, og det er store demonstrationer, vi ser i USA. Det er 10.000 af mennesker, der er på gaden. I London har vi jo set meget, meget længe nu, at der er demonstrationer, og de fortsætter, og de fortsætter, og de fortsætter. Og Sorbonne Universitetet er for første gang blevet besat af pro-palæstinensiske demonstranter. Så alt tyder på, at der faktisk er en meget levende og meget kraftfuld studenterbevægelse, oprørsbevægelse, som er blevet genfødt nu. Og den er meget effektiv, den er meget velorganiseret. Nogle siger, at den er organiseret på et falsk grundlag, altså at det er en Soros frontorganisation. Andre siger, at det er mere ægte. Jeg tror, det er lidt mere midt imellem. Altså noget af det er kontrolleret af Soros Open Society, denne her amerikansk-jødiske filantrop, som har sine egne økonomiske interesser i at støtte forskellige bevægelser, som han anser for at være bevægelser, han kan kontrollere, altså oppositionsbevægelser, som han kan kontrollere og infiltrere, og så arbejde indefra med at nedkæmpe eller med at oplyse forskellige modstandsbevægelser af forskellige art. Altså vi har set det jo rundt omkring i Europa, hvordan han har forsøgt at skabe de her såkaldte color revolutions, farvelede revolutioner, som vi siger, rundt omkring i Serbien og i Ukraine. I sin tid var han også med i øvrigt i 2014 og før den tid i 2004 med den orange revolution allerede på det tidspunkt. Serbien i sin tid mod Milosevic var han involveret, og han har også prøvet forskellige ting i Ungarn med forskellige demonstrationer der. Det seneste, som Soros Foundation og i det hele taget amerikanske NGO'er er involveret i, det er jo de her voldsomme opstande eller optøjer, der foregår i Georgiens hovedstad Tbilisi. Jeg har været tidligere inde på Kaukasus-området, og det er altså blevet forværret. Der er meget, meget store, heftige demonstrationer nu mod den georgiske regering. Og Georgiens efterretningstjeneste har været ude at sige, at de mener, at det, som hedder
den udenlandske legion i Ukraine, altså det er georgiere, der har rejst til Ukraine for at kæmpe sammen med Zelensky-styrets tropper mod russerne, at de er ved at træne nogle af de her georgiske demonstranter, som angriber politiet i Tbilisi, altså hovedstaden i Georgien, og står uden for det georgiske parlament, for at hindre den georgiske regering i at indføre en lovgivning, som har noget at gøre med, at man vil have en åbenhed i forhold til de her non-governmental organizations. Man vil vide, hvis 20% eller mere af en NGO's økonomiske finanser er leveret af udenlandske aktører, så skal det være under kontrol. Så skal det enten forbydes, eller det skal være under kontrol af regeringen. Fordi så er det en udenlandsk aktør, en udenlandsk agenda, der bliver kørt, og så har det ikke nogen interesse for nationen, den georgiske republik, at understøtte. Og det har man altså fundet ud af fra den georgiske regerings side, at amerikanske efterretningstjenester, amerikanske interesseorganisationer, Soros og andre, er dybt involveret i at støtte, finansiere de her demonstrationer, som er relativt voldelige. Og de bliver nu endnu mere voldelige, hvis de her folk fra Ukraine, de begynder at træne nogle af de her demonstranter til at angribe politiet i Georgien. Det er der noget, der tyder på. Det er den georgiske efterretningstjeneste, der har fremlagt det her for ganske nylig. Og jeg så et program på nettet fra et amerikansk møde mellem amerikanske eks-diplomater. Og det var officielt, jeg fandt så ud af, at det var officielle eks-diplomater. Det var ikke nogen, der var i opposition til USA's udenrigspolitik. Så de talte om, hvordan man kunne støtte den georgiske befolkning i forhold til at få denne her rædselsfulde regering i Tbilisi væltet af pinden, fordi den var en russisk-venlig regering, så man var meget bange for at ville ødelægge Georgiens muligheder for at kunne blive en del af EU, og på sigt selvfølgelig NATO, og længere sigt NATO. Og de mener, at denne lovgivning, som er en lovgivning mange lande har, og med NGO'er, hvis NGO'er er styret af udenlandske økonomiske kræfter, så skal det bekendtgøres. Det er jo faktisk bare det, som denne her lovgivning drejer sig om. Det er en transparency i forhold til lovgivningen, i forhold til at vide, hvem der støtter hvem. Det er ikke andet end det. Og det er det, de er rasende over, fordi så finder vi ud af, hvem de her NGO'er de er styret af dybest set, og hvor meget de er styret. De er højst sandsynligt styret meget mere end 20% af amerikanske organisationer bagved. Og det er jo sådan ungdomsbevægelser, det er kulturelle bevægelser, det er udvekslingsstudenter, organisationer osv., som det lyder sådan meget sødt og rart, men de bliver faktisk indoktrineret til at skulle skabe en nation i USA's billede, som kan blive en USA-allieret, eller lakaj, om man vil, hvis man skal være lidt grov. Og det er det, vi er vidne til igen, og heldigvis har georgierne vågne i forhold til det. Det er denne gang. Også fordi der har været så mange andre nationer, der har prøvet det. Det er meget vigtigt at sige, fordi Georgien er ligesom sådan en lakmusprøve i forhold til, hvor amerikanerne er mest desperate for at kunne ramme Rusland. Hvis de kan få Georgiens styre væltet og få et nyt regime i Tbilisi, så kan de få etableret den anden front, som amerikanerne har arbejdet meget længe på i forhold til Rusland. Det er jo kikset lidt for dem i Armenien, nabolandet Armenien, hvor man på et tidspunkt havde en mulighed for at kunne få Pashinyan, premierministeren, til at lave aftaler omkring militært samarbejde osv. Nu er der noget, der tyder på, at Pashinyan har vendt tilbage i den russiske folk, og at han faktisk ikke længere er specielt interesseret i at have fortsatte relationer til USA og Frankrig og andre vestlige nationer. En anden ret interessant udvikling, synes jeg, det er, at Cypern, som jo ikke er medlem af NATO, men som er medlem af EU, Cyperns regering har jo lavet de britiske baser på Cypern. Der er 2 luftbaser, som briterne aldrig har afleveret siden Cyperns uafhængighed, som de fortsat har besat. De baser har jo briterne brugt til at beskytte Israel, da de iranske missiler havlede ned over Israel i sin tid. Så her for ganske nyligt, så var det britiske kampfly fra de baser på Cypern, som ligger lige ved siden af Israel, der gik i luften og skød mange af de her iranske missiler ned. Man mener, der var 270 amerikanske og britiske, jordanske og israelske kampfly, som var i luften i den periode der, under det angreb. Men det interessante i forhold til Cypern, det er, at
at Cypern har ligesom lavet amerikanske krigsskibe og britiske fly begyndt at bruge græsk Cyperns territorium til militære operationer. Amerikanerne kan nu for første gang få lov til at rykke ind med soldater og andet på Cypern. Og det har så gjort, at russerne, som altid har holdt hånden over Cypern, den græske del af Cypern, deres befolkning har jo meget ofte været turister, flere tusind turister, som har taget til Cypern. De er nu begyndt at komme til Nordcypern, altså den tyrkiske del af Cypern. Og man mener, at der er omkring 50.000 eller 40-50.000 russere, som mere eller mindre er bosat en del af året på Nordcypern nu. Og Erdogan har faktisk sagt til Putin, og det er ret interessant egentlig, han har sagt, at hvis vi anerkender Krim som værende en integreret del, og Donbass som værende en integreret del af Rusland, så skal I så anerkende, at Nordcypern er en integreret del, eller orienteret i retning i hvert fald, af Tyrkiet, og I anerkender det. Det har russerne aldrig gjort tidligere, på grund af Cypern, ligesom Cypern og Grækenland har ligesom været deres ortodokse brødre. Men på grund af, at cyprioterne faktisk har stukket russerne en kniv i ryggen, og på grund af, at grækerne på samme vis hindrede russiske diplomater for første gang i at deltage i Grækenlands uafhængighedsfest her for ganske nylig, hvor det var Rusland, og det er meget væsentligt, det var Rusland, der hjalp grækerne til at blive uafhængige af tyrkerne i sin tid. Men nu lige pludselig på grund af det, der er sket, så vil grækerne ikke have nogen russiske repræsentanter til det møde. Det har altså fået russerne til at sige, så er det nok. Nu gider vi ikke grækerne mere. Det er simpelthen et overgreb mod enhver form for broderskab mellem ortodokse nationer. Så der er noget, der tyder på nu, at russerne faktisk er villige til at støtte Tyrkiet også militært, hvis det skulle nå så langt. Jeg siger det lidt provokerende. Jeg tror ikke på det i virkeligheden. Men det er i hvert fald sådan, det ser ud til lige nu at være i reaktionsmønstret. En voldsom irritation fra russisk side, og også en interesse i, at Nordcypern kan bruges som en form for advarsel til grækerne og græsk-cyprioterne om, at der er tyrkisk i Nordcypern, og der er Tyrkiet, som man kunne lave nogle aftaler med, også militært, som ikke ville være specielt gavnligt for græsk sikkerhed, hverken på Cypern eller i Grækenland. Så derfor så er der nogle spændinger også på det punkt, som hele tiden er under udvikling, og som jeg ikke rigtig ved, hvor ender dybest set. Men faktisk er det er mange af sådan nogle ting, der foregår sådan bag lukkede døre i forhold til amerikansk pres, amerikanske forsøg på at presse deres strategiske interesser igennem. Altså noget af det seneste, det er, at amerikanerne har købt fly i Kazakhstan af alle steder. Kazakhstan er jo en af Ruslands tætteste allierede i Centralasien, men de har købt nogle kampfly af amerikanerne, som vi jo alle sammen ved, hvor det bliver sendt hen med det samme. Men det, som er interessant ved det her, det er, at de kampfly, de har fået, og det er det, Kazakhstans præsident siger til den internationale presse, når de går til ham, det er, at det er fly, som er fuldstændig ødelagte. De er fuldstændig udslidte, fuldstændig ødelagte, og det er et spørgsmål om, hvor meget man kan få ud af det. Altså det er 20 fly, vi taler om, gamle fly, og hvis man kan få 3-4 fly ud af de fly sammenlagt, som nogenlunde der kan flyve, så er det rigtig flot oven i købet. Så han siger, at det er gammel skram, det er simpelthen noget gammel skram, som var på det internationale marked. Vi har haft det på det internationale marked, og så har amerikanerne været inde og købt det op. Men det er igen, vi kan se, amerikanerne forsøger hele tiden at skubbe til russiske partnere. Det er også det, som Lavrov har været ude at sige flere gange i øvrigt. Han siger, at vi er godt klar over, altså det russiske udenrigsministerium er klar over, at USA hele tiden forsøger at presse russiskvenlige nationer. Indien har vi jo talt om flere gange, hvordan de forsøgt at blive presset af amerikanerne. Det kan man ikke med et land af den størrelse selvfølgelig. Og vi har også talt om det tidligere med de her våben, amerikanerne har forsøgt at købe fra Latinamerika, som jeg har været inde på også tidligere. Altså, det meste af det kan ikke lade sig gøre, men alligevel forsøger de amerikanerne hele tiden at presse forskellige nationer. Vietnam for eksempel har man jo forsøgt at presse deres gamle modstandere i Vietnam. Det er jo arrogance ud over alle grænser, kan man roligt sige, at man fra amerikansk side tror, at man kan presse Vietnam til at lukke op for amerikanske baser, Gud hjælpe med, og
og i det hele taget lukker op for, at USA kan bruge Vietnam i en eller anden form for militær sammenhæng over for Kina og BRICS og i det hele taget. Altså sådan nogle ting. Det viser så også, at det er fuldstændig galimatias, fordi de vietnameserne har fået nu så mange kinesiske investeringer i deres økonomi, så det er faktisk Kina, der i høj grad er med til at holde den vietnamesiske eksport oppe. Det er kinesiske produkter, som er blevet, udrangeret eller uddelegeret til Vietnam, og så bliver det under navnet Made in Vietnam, bliver det så solgt på det internationale marked, også til USA og så videre, men det er altså kinesiske fabrikker og kinesisk ejede fabrikker, som bare har flyttet til Vietnam. Og Vietnam har jo sagt, at deres strategiske partnerskab, den vietnamesiske ledelse, Kommunistpartiet i Vietnam osv., har været ude at sige, at deres strategiske partnerskab med Rusland kan ikke laves om på nogen måde. Det ligger 100% fast. Så der er ikke nogen trussel om, at selvom Biden han var på statsbesøg her for ikke så lang tid siden i Hanoi, at Vietnam lige pludselig skulle gå den vej. Altså i de amerikanske medier og vestlige medier var der meget, meget, meget stort tale om, at nu har amerikanerne fat i et meget tæt strategisk partnerskab med Vietnam, men det bliver ikke på bekostning af hverken Rusland eller Kina, det er helt sikkert. Så, og sådan kan man se amerikanerne arbejde hele tiden i forhold til pres og lave pres på nationer i virkeligheden. Hvis man ser historisk på det, ikke? Ja. Så er det jo egentlig interessant at se, at amerikanerne, de tager til Hanoi, de tager til Vietnam, som de har ført krig mod, ikke? Mm-hmm. Og vi har også, amerikanerne tager også til Kina for at prøve at lægge pres på kineserne. Men det der foregår nu, altså nu hvor du også nævnte Afghanistan, ja. Og nu også med Vietnam, de krige, de har jo også i høj grad handlet om narkotikaproduktion, ikke? Mm-hmm. Og nu nærmer vi os 200-året for opiumskrigene mod Kina, ikke? Som også var anglosaksisk, altså det var specielt Storbritannien. I høj grad, ja. Men det der rent faktisk foregår lige nu, det er jo en spejlvendt situation. Nu er det kineserne, der importerer kemikalier til Vesten, og specielt til USA, så vi har en fentanylkrise, en opioidkrise, ikke også? Ja. Og det er underligt, sådan som at det er karma for Vesten nærmest, det der foregår, ikke? Jamen, det er meget underligt. Altså, det er virkelig karma. Det er virkelig karma. Også på grund af, at det var jo rettet mod den kinesiske elite, opium. Det var simpelthen... Der var kun eliten, der kunne købe det. Det var så dyrt, så det var kun den øverste del af den kinesiske samfund, som kunne få fat på det her. I første omgang i hvert fald. Så det var hele den besluttende del af det kinesiske samfund, som blev inficeret af opium som stof, ikke? Hvor de blev fuldstændig ødelagt af det i hovedet, og ikke kunne noget som helst. Så det var en direkte krigsførelse, et våben, der blev brugt af britterne i opiumskrigen der. Og det er forfærdeligt, altså det er det. Men det er rigtigt, Afghanistan er jo et meget godt eksempel på, hvordan opiumsmarkerne faktisk boomede, da NATO og USA havde deres tropper i Afghanistan, og hvordan det er blevet noget mindre nu under Taliban-regimet. Faktisk, de har brændt en del af markerne af. Det kan også være et forsøg fra Talibans side på at få mere penge ud af det, altså at få gjort markedet, altså afsætningen mindre i forhold til markedet, så priserne går op. Det skal jeg ikke kunne sige, om det er det, men de har i hvert fald brændt store mængder af opium ned, efter de tog magten Taliban. Så det er ret interessant. Men i det hele taget, så er det også ret interessant, det der foregår på Balkan lige nu. Og det er faktisk et af de områder, som vi overser en hel del. Det er Bosnien-Herzegovina, er der noget, der tyder på, at den bosnisk-serbiske leder, Milorad Dodik, han er ude at sige, at Republika Srpska nok vil løsrive sig. Han vil nok være selvstændig, eller blive en del af Republikken Serbien. Og hvis det sker, så er vi altså en ny bosnisk konflikt. Også fordi russerne accepterer ikke, at EU's højkommissær i Bosnien-Herzegovina,
Han hedder noget i retning af Schmidt, jeg kan ikke huske hans fornavn, men det er åbenbart en tysker eller noget des lignende. Og han er faktisk illegitim, fordi han har ikke nogen magt længere. Bosnien-Herzegovina er ikke en under protektorat af EU. Det er en selvstændig suveræn federation i dag, bestående af de 3 republikker, altså den serbiske, den kroatiske og den muslimske. Og Dodik har faktisk, hvis han kan få en afstemning og så videre, så har han ligesom Kosovo ret til at løsrive Republika Srpska, eller indlemme det i Serbien. Og der har russerne faktisk været meget kraftigt ude og sige, at USA og NATO og EU og så videre ikke skal blande sig ind i Bosnien-Herzegovinas indre anliggender. Så der ligger en konflikt der og ulmer meget, meget kraftigt i øjeblikket. Og den er så kraftig, så EU er meget, meget stor observation på, hvad der foregår i Sarajevo, hvad der foregår i den serbisk-bosniske hovedstad Banja Luka og så videre. Så det er et af de konfliktområder, som jeg holder meget øje med, som vi skal holde meget øje med, fordi det kan lige pludselig eksplodere. Det gør kineserne også. De er lige på statsbesøg lige nu, ikke? Jo, og det er nemlig det skal jeg faktisk også tilbage til i forhold til den kinesiske præsident Xi Jinpings besøg, som han er i gang med Frankrig. Nu har han så lige her i dag rejst videre til Serbiens hovedstad Beograd, og det er jo igen for at erklære sin meget tætte alliance med den serbiske leder, fordi Serbien har jo netop, når vi taler om pres, været udsat for enormt pres fra EU's og USA's side om, at Serbien skal tilslutte sig EU og droppe sin samarbejde med Rusland og indføre sanktioner mod Rusland osv. Men det har den serbiske præsident Aleksandar Vučić været ude helt klart at afvise, og specielt nu, hvor Kina viser, at de er der som en støtte i forhold til Rusland også, så er det med til at få det her pres til at blive mindre. Kineserne har jo lovet Serbien militært udstyr også, hvis det skal gå helt galt med Kosovo og med hvad der kan ske i Bosnien-Herzegovina osv. Så vil kineserne kunne levere militært udstyr, og har allerede leveret militært udstyr til den serbiske her, og sikkert også til de bosniske serbere. Så der ligger en ting og ulmer der. I øvrigt så skal Xi Jinping her i morgen, eller jeg tror det er i morgen faktisk allerede, der tager han videre til Ungarns hovedstad Budapest for at holde møde med Orbán. Ungarn har jo også underskrevet en sikkerhedsaftale med kineserne, som er helt vildt. Altså kinesisk politi, der kommer til at samarbejde med Ungarns politi, og øjensynligt også i Budapest. Så det er ret interessant. Men vi kan jo ikke rigtig vide, hvad agendaen er der. Man kunne også godt forestille sig, at Kina er ude som en slags repræsentant for det Rusland, ingen vil snakke med, ikke? Altså finde ud af at sige mig engang, hvad har vi gang i, og hvad gør vi med hensyn til det hele, for at undgå, at det hele ender i et stort nukleart brag, ikke? Det er meget nu skal du altså lige, kære Macron, finde ud af, altså, hvad foregår her, ikke? Netop. Men det er også derfor, så er han jo rundt til de andre lande, ikke? Og slutter hos Orbán der. Jeg ved ikke, hvad han mere skal, men ham behøver han vist ikke at belære med noget. Ikke? Men det er ikke så meget det er ikke så meget belære, det er faktisk at belære EU og NATO om, at Kina er der. Fordi Orbán er under en dødelig trussel. Altså, der er ingen tvivl om, at der er visse kræfter, som gerne vil slå Orbán ihjel. Ligesom der er nogen, der ønsker at ødelægge Serbien. Jamen, det er ikke fra Kinas side. Nej, men Kina er der for at hjælpe, for at sige til modstanderne, at hvis I rører ikke Ungarn, I rører ikke Serbien. Det har jo en symbolsk betydning, i høj grad, at kineserne er inde og sige, at vi har altså også, og vi står bag Rusland, ikke? Ja, jo. I visse i hvert fald vigtige spørgsmål. Altså, der er jo interessante ting omkring Balkan, som vi måske skal ikke på her, men der er noget om, at der kan godt ske nogle ting i Sydøsteuropa, som gør, at det hele eksploderer. Og det skal vi nok ikke ind på, det kan vi altid tale om på i en anden sammenhæng måske. Men det er rigtigt. Det er dybt bekymrende, når først Balkan begynder at slå revner. Det er de så heldigvis ikke gjort endnu. Men når de begynder at slå revner, så kan det gå grueligt galt. Fordi så er alle aktører sådan set inde i billedet.
Der er en ret interessant lige i dag, her den 8. maj, der er der et meget vigtigt valg faktisk i Nordmakedonien, som kan gå hen og blive en meget væsentlig udvikling i forhold til, at en pro-serbisk kandidat, Gordjana hedder hun har en meget stor mulighed faktisk for at blive præsident i Nordmakedonien. Der er også et parlamentsvalg samtidig. Så det er meget spændende at se her i morgen eller i aften, eller hvornår valgresultaterne kommer fra Skopje, at hvem der har vundet i Nordmakedonien. Det er et vigtigt land, fordi det ligger lige ved siden af Serbien, lige syd for Serbien og nord for Grækenland. Så det er et af de lande, som kunne være meget vigtige at få over på serbisk side, kan man sige. Men for lige at vende tilbage til Macron, ikke? Ja. Så går han så meget enegang, at jeg tror, at amerikanerne er dybt forvirret over, hvor de har ham. Fordi en ting det er, at han vil sende tropper ind i Ukraine, men på samme tid så står han og siger, at Europa skal ikke være en vasal for USA. Ja, og det er lige præcis det, som Putin har beskyldt NATO for at være. Det er en vasal. Det er altså de europæiske NATO-allierede vasal af USA, ikke? Ja. Og nu kommer Macron med sådan en udtalelse. Det er dybt mærkeligt. Men Macron han ved ikke selv, hvad han foretager sig. Også fordi den indrigspolitiske situation i Frankrig er så ekstrem anti-Macron. Og der er det her EU-parlamentsvalg her den 9. juni, som er så vigtigt for ham at vinde. Og han står altså til at få mange tæsk. Og samtlige partier, både konservative gaullister, de yderste højre, altså Le Pen-folk, og så venstrefløjen med Mélenchon og andre, de er jo alle sammen, de har samme holdning i forhold til Rusland. Der er ingen af dem, der er anti-russiske. Der er kun Macron, og derfor har Macron også begyndt at blive mere blødt op på nogle områder. Der kan han lige pludselig finde på at sige, det du siger, at Frankrig er ikke en vasalstat af USA, vi er en selvstændig suveræn nation, og vi skal have vores egen hær, og Frankrig skal gå forrest i forhold til et selvstændigt Europa og så videre, ikke? Så det er meget forvirrende. Og der er også mange følelser i det fra fransk side, fordi de føler, at deres storhed er ved at blive taget frem. De bliver revet fra hinanden. Men det må vel også såre andre end Macrons parti. Altså, det er jo en hel nation, som er såret. Det er det. Ikke? Altså, de er jo simpelthen, der er jo ingenting tilbage af det der koloniværk. Altså, de kan jo se i horisonten, at det, hvilken vej det skal gå. Ja, netop. Og hvad gør de andre end Macron? Altså, hvordan håndterer de det? Mélenchon, han har det jo egentlig meget godt. Det er socialisterne, kommunisterne. Han skal på besøg i Senegal og besøge den nye regering i Senegal, som jo er pro-Mélenchon, altså pro-venstrefløjen i Frankrig. Og jeg ved ikke, om han skal besøge de andre lande i Sahel-området, men i hvert fald Senegal skal han besøge. Og han støtter jo sådan set Afrikas uafhængighed. Det har den franske venstrefløj altid gjort. Men det er rigtigt, gaullisterne, de konservative, og ikke mindst Le Pen, har det jo ikke specielt godt med, at Afrika lige pludselig løber skrigende bort. Så der er en stor utilfredshed der, og det er jo Macron, der får skylden for det. Men vi skal huske på, at Le Pen har gode relationer, i hvert fald uofficielt gode relationer, over østpå, over i retning af Moskva, og faktisk ønsker en eller anden form for, om ikke alliance, så en tilnærmelse mellem Paris og Moskva. Det må være svært at være fransk leder, og så stå og fortælle den franske befolkning, det er slut. Og vi kan godt, vi får en svær tid nu, fordi vi har jo ikke noget uran til billige penge og alt muligt andet. Ikke? Altså, hvad skal de sige til dem? Nej. Fordi det ligger jo så dybt i den franske kultur, den der, at de er lidt bedre end de andre, ikke? Altså. Jo, der er jo den der arrogance, som man altid har haft. Det er lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske. Ja, det er meget spændende. Og Frankrig kan risikere at virkelig at gå op i røg, undskyld udtrykket. Men det kan det virkelig intern opstand og så videre. Det er der noget, der tyder på, at det vil, fordi modsætningerne i landet er så store, som de er nu. Og det hele, det svømmer. Det er også det, der sker både i England og i Frankrig, det er jo også, at den store muslimske del af befolkningen ligesom føler sig forrådt af de der ofte venstreorienterede politikere, de altid har støttet, ikke? Og nu går de solo.
Ikke? Ja. Og det er på grund af Palæstina og Israel, ikke? Altså, det... Specielt i Storbritannien. Altså Labour, selvom de lige har genvundet borgmesterposterne i Birmingham, Manchester og London og andre store byer, så har de mistet rigtig mange vælgere blandt de muslimske vælgergrupper i Storbritannien. Og det er faktisk en katastrofe for Starmer, fordi det er ikke sikkert, at han kan få absolut flertal til det parlamentsvalg, der kommer her til efteråret i Storbritannien. Det kan meget vel blive et hung parlament i Westminster. Så derfor så er han virkelig, han virker også mere og mere desperat Starmer. Også fordi han er jo sionist, han er jo erklæret sionist nærmest. Han støtter jo Israel fuldstændig. Og det kan altså få hans tidligere store valgsejr til at smuldre, til at blive noget, hvor han skal gå i koalition med liberaldemokrater, grønne eller andre små grupper. Og så bliver det svært. Det er englænderne ikke vant til med koalitionsregeringer. Så det er ikke nemt i det hele taget. Har du fulgt ham der Galloway? Ja. Altså, fordi han er jo trådt ind på scenen. Igen, men altså, nu fylder han jo virkelig noget. Ja. Og, altså, hvad tror du, han kan skabe en eller anden form for bevægelse eller opbakning, fordi... Jeg tror ikke rigtig, han får lov til det. Altså, han bliver jo massivt modarbejdet på alle områder. Men han har jo det der parti Workers' Party, Great Britain's Workers' Party. Og det er da et parti, som han stiller 500 kandidater op, ikke? Rundt omkring til parlamentsvalget her i slutningen af året. Så det er ret interessant, hvor meget de får, hvor mange muslimske vælgere, som kunne stemme på Workers' Party. Det er jo det store spørgsmål. Det er jo lidt interessant også med de nuværende medier, ja. at han kan komme til ord. For første gang, ja. Og så folk kan se ham i parlamentet, stille alle de ubehagelige spørgsmål og høre de der tomme svar. Ikke? Ja, altså, der må sgu da være nogen, der vågner op og siger, altså, hvad foregår her? Og specielt Starmer, som ikke har nogen, han har jo ikke, en kinamands charme i sig overhovedet. Altså, han er fuldstændig ucharmerende. Han er som en våd karklud at se på. Altså, der er intet karisma fra Starmers side. Så altså, der burde være store muligheder for karismatiske lederskikkelser eller Galloway for at kunne få et kanonvalg i forhold til Labour Party, sådan som Labour Party er sat sammen lige nu. Der er virkelig behov for forandringer i Storbritannien. Altså, det er nødvendigt, vil jeg sige, for landet. Jeg tror, at hvis Labour danner regeringen, hvis de får flertal, Gud forbyde det, undskyld udtrykket, men altså, hvis de får flertal i det britiske parlament, så bliver det bare det samme igen, ligesom Toryerne, ligesom de konservative. Der skal helst ske det, at de ikke får det flertal. At de bliver det største parti selvfølgelig, men at de bliver nødt til at danne en eller anden form for koalition. Så kan det være, at der kan ske en eller anden form for men så hvordan det end kommer til at være sådan parlamentarisk, ikke? Altså det er jo bare det med ham og Galloway der. Altså han stikker jo hul på en rigtig grim by, som lugter og alt muligt andet. Og der er meget slet, fordi når man tænker på, hvor det skuespil, der kører stadigvæk, og så er der kun én mand, der stiller sig op. Ja. Og så er der ham der, Bridgen der, det er jo så med vaccinerne, og det der hoax der, ikke? Og så kommer Galloway. Men det er jo meget interessant, at der trods alt er de nye elementer, ikke? Ja, det er det. Og Workers' Party appellerer jo til englændernes sociale, derud. Fordi de er jo virkelig, hele det engelske system er ødelagt efter nedskæring på nedskæring, austerities. Altså der har været så mange nedskæringer i uddannelsessystemet, i sundhedssystemet og så videre, så det gør ondt nu. Altså folk, de skriger nærmest, altså sygeplejerskerne kan overhovedet ikke klare det, de tidligere har kunnet. Og deres uddannelsessystem, altså public schools, ikke public, deres skoler, public schools, det er privatskoler faktisk, der hedder det. Det er underligt nok, det er okay. Ja. Men altså de offentlige skoler i Storbritannien, de fungerer ikke. Der er alt for mange sociale problemer. Og i det hele taget landet står i vunde. Altså det er et land, der er i store økonomiske og sociale problemer. Med alle børnene, der ikke får mad, der er 100.000 af børn, der ikke får mad. De får et måltid om dagen højt sat.
Om det så er morgenmåltid, eller om det er aftenmåltid, det skal de så finde ud af. Altså, der er så mange sociale problemer i Storbritannien. Så. Overordnet set, altså så ser det ud til alle de gamle stormagter i Vesten. Det er England, det er Frankrig, og det er dem, der sad i Sikkerhedsrådet, og det er Amerika. Ja. De har en indre krisesituation nu, på grund af deres... Men er det ikke deres arrogance simpelthen, de skal gøre op med? Jo. Jeg talte engang med en meget klog gammel somalier. Ja. Abdi hed han. Han kendte jo alt til Afrika og så videre. Så spurgte jeg ham om, hvad mener du så om vestmagterne og så videre? Så sagde han, jamen de kommer til at finde deres egen død. Fordi arrogancens magter vil altid tro, at de er meget mere værd end alle mulige andre, indtil de så møder bare en lille forhindring, der gør, at deres arrogance ikke længere kan, de kan ikke længere finde ud af, om de er større, eller om de måske ikke er så store, som de har bildt sig selv ind. Kommer de til at møde det et par gange noget modstand, så kollapser deres arrogance, fordi så kan de se, jamen vi er ikke så gode lige på det felt, og lige på det felt heller ikke, så det kan være, at vi i virkeligheden ikke rigtig er det, vi har selv bildt os selv. Det er også det, der kommer, vi har været inde på det før, altså med forholdet mellem pengemagten og statsmagten, ikke? At hele USA's våbenproduktion for eksempel, den foregår på pengemagtens betingelser, hvilket også betyder, at nu er det pengemagten fået så meget magt, så de ikke kan finde ud af at lave billige våben. Ja. Altså det er jo det, du har været inde på også med USA, eller med Rusland, der foregår våbenproduktionen på statsmagtens betingelser. Ja. Altså det er ikke profitinteresser, som får lov at styre våbenproduktionen, og det kan jo blive deres downfall i USA, ikke? Altså være med til det, ikke? Jo, og det er også derfor, når folk de går rundt og siger, har du set 900 milliarder dollar bruger de på militært udstyr, så siger jeg ja, og russerne bruger kun 100 milliarder, og kineserne bruger 200 milliarder og så videre. Så siger jeg ja, men det er stadigvæk samme produktion. De laver de samme våben. Der er ikke nogen forskel stort set. Selvom de bruger 900 milliarder, de andre bruger 100 milliarder, så er de russiske våben fuldt ud lige så gode. Og det har jeg faktisk sagt i mange, mange år. Og folk kan slet ikke tro, det er jo prøv at se på alle de penge. Og så er det, man skal forklare det der med, at hele produktionen i Rusland er bygget på, hvad staten har behov for. Og det vil sige, alt hvad der bliver produceret, det bliver produceret af folk, som går 100% ind for deres arbejde. De skal ikke have nogen profit. De skal bare have nok til at kunne klare dagen og vejen. Og det gælder samtlige i produktionsapparatet. Fordi det er en patriotisk produktion, vil jeg kalde det. Hvorimod i USA, der er det firmaer, der bekæmper hinanden, der er i konkurrence med hinanden, og som producerer, hvor de kan få mest profit. Ja, og så styrer de jo kongresser og alt muligt andet via deres donationer, som tvinger kongressen til at gøre noget, som de slet ikke er valgt til, ikke? Ja, det er det. Altså nu der er også ham der, jeg synes også, vi skal ind på ham der, Mike Johnson, der, ikke? Er det ikke den hedder? Speaker. Jo. Altså han har jo han spillet et kæmpe skuespil, at han ikke ville tillade den der store nye militær ja. Og så pludselig så flipper han, ikke? Jo. Jo, det er rigtigt. Altså hvad er det der foregår, ikke? Ja. Altså kan han være er han blevet truet på livet? Alt muligt. Der er ingen, der ved, hvad det er, der styrer det der. Nej, det er det. Og der er netop ikke nogen transparency i amerikansk politik, fordi der er alle de her hemmelige loger dels, og der er deres lobbyvirksomheder. Og det gør, at amerikansk politik er så ekstremt svært at gennemskue beslutningsprocesserne. Men man kan jo ikke sætte navn på de mennesker, der styrer. Altså, det fortaber sig i noget fuldstændig usynligt. Totalt, ja. Og vi ingen, der ved, hvad det er. Nej. Og det er en del af deres problem som system. Det er en del af problemet. Det er, at folk ved ikke, altså de stemmer på en eller anden form for politikere i deres delstat der, men de ved ikke, hvilke interesser, der står bag ham. Hvordan han bliver styret, når han så endelig er kommet til Washington D.C. og sidder langt væk fra delstaten. Hvem er det så, der styrer ham i D.C.? Hvilke interesser bliver han omgivet af? Vil han kæmpe for vores lille delstats interesser? Nej, det vil han ikke, fordi der er folk lige omkring ham, som vil noget helt andet, som har nogle andre interesser, ikke?
Jeg synes, det er simpelthen, det er jo så vigtigt, og man kan også se, at det kommer mere og mere frem i de der, hvad hedder det, Judge Napolitano, som vi hører meget af, det kan ikke, altså han tager nogle folk ind, altså de tør mere og mere sige det. Ja. Altså det er de der donors, det er lobbyvirksomheder. Ja. Og donors til politiske, altså folk, der betaler penge i store mængder. Og det er jo den der, det er jo noget nyt, tror jeg, det er i hvert fald nyt for mig, at det er sådan, det fungerer. Det må også være nyt for en masse amerikanere. Det tror jeg også, det er. Ja. Altså, ja, det tror jeg også. Jamen, det er også kommet frem med ytringsfriheden, som er deres flagskib i Amerika. Ja. Det er dem, der har stået for det med deres uafhængighedserklæring. Det er dem, der har indført ytringsfrihed i hele verden på en måde. Ikke? Ja. Det har ikke taget lang tid. Men det er dem, der kom med ideen. Første gang lykkedes det for dem. Ja. Og den har de givet køb på. Og hele pressen ligger for fødderne af våbenmagten og medicinalindustrien. Så det fungerer jo ikke. Altså det er ligesom, at deres egen arrogance har gjort, at de ikke engang har kunne kæmpe for deres ytringsfrihed. Nej, og det er blevet overtaget simpelthen af nogle enkelte konglomerater, som har overtaget stort set hele deres nyhedsformidling. Det er jo frygteligt. Ja. Hvis man skal sammenligne menneskerettighederne, for eksempel i Rusland og i Kina, med USA, er der så i grunden så stor forskel? Det er der egentlig ikke. Altså, Kina er måske lige i overkant, fordi det er et autoritært samfund, hvor der er overvågningssystemer i høj grad. Men Rusland for eksempel? Jamen, Rusland er meget mere frit. Det er meget mere frit. Ja. Du kan næsten gøre hvad som helst, når du er ude på landet. Men hvad med ytringsfriheden? Ja, så længe du ikke ønsker at lave revolution og omstyrte samfundet, så kan du sige hvad som helst i Rusland. Kan man det? Ja, det kan du. Du kan også genere Putin og sige, at han gør det ikke godt, han er en dårlig mand. Jeg stemmer imod ham, jeg er imod ham. Det bliver gjort hver eneste dag. Der er masser af radiostationer og tv-stationer. Jeg har også hørt nogle af dem, som er anti-Putin og som ikke får altså det, som Navalny stod for, og Khodorkovsky stod for, og hvad hedder han, den anden, ham der, Berezovsky. Ja. Alle de der folk, det er jo en omstyrtning af samfundet. De ønsker at omstyrte hele Rusland. Det var jo CIA-støttet. Netop. Det er noget helt andet. Det var Gladio. Ja, der bliver slået hårdt ned. Hvis man ønsker at omstyrte, det vil sige at lave en helt ny udvikling af samfundet, som regeringen ikke er interesseret i, så er det klart. Og sådan er det også i Danmark. Hvis vi andre begyndte at ville lave revolution og revolutionære tilstand. Jamen har vi nogle regler om, hvor stor pengestøtte, der må komme fra udlandet til vores NGO? Altså, det ved jeg faktisk ikke, den danske lovgivning, om vi har noget i det hele taget. Det tror jeg ikke, vi har. Det burde vi have. Ja, det burde man have. Vide, fordi jeg ved, at sådan noget som både Amnesty International og Human Rights Watch, specielt Human Rights Watch, det er en frontorganisation for amerikanske efterretningstjenester. Det er en direkte frontorganisation. Ja. Og læg mærke til det, de gør selvfølgelig, de forsøger også at kritisere egne interesser, men det er langt det meste, der foregår i fjendens rækker, så at sige. Altså så er fjendtsindet lande. Og vi kan også se det i forhold til rejsebyråerne, at USA's rejseerklæringer, hvor man må rejse hen og sådan nogle ting. Rusland er et farligt sted. Der skal man ikke rejse til. Det er et af de fredeligste lande overhovedet at komme til. Så det ved jeg selv ved der. Der er ikke nogen om aftenen, man kan gå stille og roligt på gaden i Moskva og St. Petersborg. Altså det er nogle gamle forestillinger fra 90'erne om mafia-virksomhed og sådan nogle ting, som ikke er eksisterende længere. Det er totalt roligt, stille og roligt og dejligt om aftenen. Og de byer, der skyder op rundt omkring, eller ikke skyder op, men som bliver moderniseret rundt omkring, det er helt vildt. Og det er ikke kun i Rusland. Det er også i Kazakhstan, i Uzbekistan, i Belarus og så videre. Selv Mariupol, den her fuldstændig smadrede by i Donbass, som du ved, I kan godt huske med den store stålvalseværk og så videre, Europas største stålvalseværk, hvor Azov de trængte ned og lavede forskanse sig nede under stålvalseværket. Den blev fuldstændig sønderbombet. Den er næsten som en fugl fønix genopstået faktisk. Meget flotte bygninger og så videre med flotte tegninger, altså vægmalerier, meget kunstnerisk veludført. Der er en ung mand, som viser Mariupol, hvordan det ser ud i dag.
på nettet, som viser guider rundt, og han har lavet mange programmer omkring det. Han siger, jamen så er der det her nye projekt, der bliver bygget en ny bro der bliver bygget et nyt apartment-kompleks der, og man ser en park, der skyder op og så videre. Det er virkelig flot, det må jeg sige. Jeg er dybt imponeret. Og jeg plejer jo altid at være meget positiv over for Rusland, men jeg bliver ovenikøbet imponeret af, og så jeg kan slet ikke forstå, det kan da ikke være Rusland. Jo, det er der, med flotte parker, og så en velstand. Altså, Putin siger, der er omkring 5-7% af befolkningen, som nu lever under minimumsniveau i befolkningen. Resten er hævet over. Så han siger, at vi skal ned på under 5% af befolkningen, der skal leve. Altså selvfølgelig helst endnu mindre. Men altså det er målet at komme under 5% på fattigdomsgrænsen. Altså det fjendebillede, det lykkedes at lave Rusland til fjenden, ikke? Så hele Vesten. Det lykkes. Men så jeg tænkt på, det du beskriver nede med Iran i forhold til alle de sunni-muslimske lande. Hvad kan det være, at der er det der fjendebillede af Iran? Hvad er det i grunden, Iran har gjort? For jeg har ikke set, at Iran har været ude og tage noget, og de forsøgt at tage territorier, som tilhørte nogle andre, hvor man talte nogle andre sprog. Ja, hovedfjende til Israel. Ja. Jamen altså, hvorfor er der det fjendebillede til Iran? Men det er, som du også siger, det er hovedfjende, og det er den eneste militære kapacitet, som er hovedfjende af Israel. Jamen jeg ved ikke, om det er rigtigt, men de støtter jo en masse såkaldte terrororganisationer, og det ved jeg slet ikke, om er rigtigt, men det er jo det narrativ, vi hører i hvert fald. Ikke? Ja, Hizbollah er jo ikke nogen terrororganisation. De bliver støttet af Iran, ikke? Ja, de bliver støttet, men og de bliver kaldt terrorister. Derfor de bliver upopulære, ikke? Ja, netop. Og de bliver kaldt terrorister af Hizbollah. Men de er en bevægelse, en politisk bevægelse, som har stor støtte i den libanesiske befolkning, og som faktisk er en del af regeringen i Libanon. Og de er meget, meget populære i meget hvide kredse, vil jeg endda sige. Ikke kun muslimske kredse, men også kristne kredse i Libanon, som den eneste bevægelse, der har forsvaret landets territorium mod israelske angreb igen og igen i historisk sammenhæng. Og man kan også sige, at de irakiske grupper, som sender missiler afsted nu mod Israel, det er jo folk, der har bekæmpet Saddam Hussein, og har været i kamp med Saddam Hussein i sin tid, og som nu har organiseret sig på en ny måde, hvor de forsøger at befri sig fra de her sidste amerikanske tropper, der stadigvæk er i Irak. Jamen, hvad er det? Altså Irans forhold til de andre, eller til de arabiske lande? Altså, jamen, det er den gamle modsætning mellem Shia og Sunni. Er det bare det? Ja. Er det simpelthen en religions... Ja, og den har vestlige medier og propagandister, de har spillet på det, og de har gjort den større. Men der er jo kommet en opblødning mellem Iran og Saudi-Arabien på det seneste. Ikke? Det er jo kineserne. Ja, det er jo kineserne, der kommer ind og... Altså kineserne, de er jo... Men jeg vil også sige, vi er jo også dybt dobbeltmoralske i Vesten, når vi tager sådan et land som Katar for eksempel, som jo åbenlyst støtter Hamas. Ja, men vi vil så gerne købe deres gas og deres olie og alting, fordi det kan vi altså ikke undvære. Og det er sådan, på den ene side, så skal vi gøre alt, hvad USA siger, men på den anden side, så det er virkelig mærkeligt. Vi kan se, at tyskerne og franskmænd, som vi er inde på, altså de vil gerne gøre det, USA siger, men alligevel så går de deres egen veje, når det gælder økonomien. Ja, de er jo nødt til. Det er de nødt til. Ja. Så. Men nu for at vende tilbage til det der med ytringsfriheden, så tror jeg nok, at der faktisk også findes koranlov i Rusland. Altså du må ikke brænde bibler eller koraner af i Rusland. Altså, men det skabte jo rigtig meget debat i Danmark, da det blev indført her. Ikke? Altså, fordi det er jo grundlæggende opgør med vores ytringsfrihed, at vi ikke længere må lave satire og alt det der på religion. Ikke? Der snakkes jo så meget om det, nu kommer vi tilbage til USA, ikke? At de der demonstrationer, som foregår på universiteterne, ikke? At der sender de sgu politiet, ikke? Og, i høj grad. Og begår vold mod en demonstration, som ikke er voldelig. Det eneste, de påstår, det er, at de er antijøder. Ja, det får man altid. Altså men det er der også en debat om, fordi det er der jo ikke noget galt i. Altså, det må man da have lov at sige. Selvfølgelig. Fordi det er jo så dybt vigtigt i den amerikanske forfatning,
at der må ikke laves love og regulativer, som begrænser ytringsfriheden. Men vi ser jo kampe mellem studenter, forskellige fraktioner, ikke? Altså, det er som støtter Israel, og så modsat. Det meste af det, altså alle de der fredelige demonstrationer, der sender de også politiet. Ja, de lige gjort det i New York, jo, de store demonstrationer i New York. Der var politiet meget, meget hurtigt omkring Columbia University og andre steder. Men alligevel så spreder det sig til Vesten. Det kan faktisk komme til København også. Altså det der med teltlejre og sådan. Altså, det er lige så stille ved at brede sig. Det der, det bliver større, end vi regner med, tror jeg. Det er en verdensbevægelse, den der Palæstina-bevægelse. Det er ligesom Vietnam-bevægelsen. Ja, men det spændende er, at denne her gang er det en moralsk bevægelse. Ja. Fordi i Vietnam, der drejede det sig om, at de ikke ville være, de ville ikke i trøjen, de ville ikke springe soldater i Vietnam. Det var dele af Vietnam, andre dele var også moralsk. Ja, okay, der var sådan en blanding. Men denne her gang er det jo 100% moralsk. Ja, og man kan jo ikke forsvare drab på børn, jo. Det er der ingen, der kan. Men der er jo nogen, der helt klart vil bringe den virkelighed til Vesten også, ikke? Altså det der med, at vi i den grad, på grund af den konflikt, der nu kører for alvor med os nu i dag, hvor offensiven mod Rafah er begyndt, ikke? Mm-hmm. Så tænker jeg bare, jeg tror det var tilbage til i 2018, at UAE's udenrigsminister, han sad og advarede Vesten om, at hele vores woke-syn på islam, og hele vores, vi kan integrere alting og så videre, det vil skabe et kæmpe grobund for yderligere terrorisme i Vesten. I høj grad. Jo mere woke, jo mere idioti, undskyld, jeg udtrykker dig. Men altså, det er jo fuldstændig vanvittigt, den der med, at man skal til ens pronouns, ens køn, man skal tiltales på alle mulige måder, og så videre, ikke? Herre og fru, eller hvem man nu er. Nej, jeg er ikke en herre, jeg er en den, og så videre, ikke? Altså, det er ret vildt, synes jeg, at vi er nået så langt ud i... Men det er jo altid på venstrefløjen, at det der, hele det der, det, altså, og det er de grupper, der faktisk er imod deres egen nationers interesser, altså som støtter Palæstina. Og... Jeg holdt her 1. maj, jeg holdt et foredrag der til 1. maj, kom sammen inden for Velstandspartiet. Der var også nogle andre, vi var omkring 80 eller 100 måske. Og der kom jeg netop ind på det, du siger der, ind på, at hvor venstrefløjen i det hele taget, jeg skældte venstrefløjen ud, det må jeg sige, venstrefløjen er jo blevet kidnappet af wokeismen. Altså den gamle venstrefløj havde visioner for samfundet, for de brede masser, for hvordan man skulle skabe et samfund, der var nogenlunde retfærdigt osv. I dag der er man navlepiller, og man er interesseret i ens køn, man er interesseret i, hvem man er selv, og hvordan man ser ud, og hvordan man klæder sig ud, og hvordan man danser rundt, og synger ende og så videre. Altså man er slet ikke interesseret i de store billeder. Jamen. Der er ingen solidaritet med den tredje verden, eller med Global South. Var det ikke venstrefløjen, der var på palæstinensernes side i gamle gang? Den der Palæstina? Jo, den gamle Palæstina-bevægelse var... Den var der venstreorienteret. Ja, og det er den selvfølgelig nok også stadigvæk et eller andet sted, men altså den ægte Palæstina-bevægelse, den er venstreorienteret. Ja. Den har altid været der. Ja. Og så er der denne her, hvor det er blevet sådan lidt vogue-agtigt. Ja. Nå, men og altså, det er en stor del af det, der sker i dag, det er vogue. Af de der kæmpe demonstrationer. Men hvis man ser på for eksempel det mest vogue-land i Skandinavien, Sverige, ikke? Ja. Det land, det er jo faktisk under opløsning, mere eller mindre. Ja. Altså på grund af den fuldstændig ukontrollerede migration, der har været. Og der er så mange no-go-zoner, og nu er det ikke kun... bandeskyderier og sådan noget, nu er det bomber mod det. Altså, du ved godt, det er krig. Ja. Ikke? Og regeringen siger, at vi bliver nødt til at sætte hæren ind. Ikke politiet kan ikke klare det længere. Nej. Det er jo vildt. I går var der på nettet, eller det var faktisk tekst-tv, svensk tekst-tv, der var der fra centrale Stockholm, var der blevet kastet granater. Håndgranat, som eksploderede. Og der var andre angreb også andre steder. Altså, Sverige er meget, meget tæt på at ryge ud i noget, som vi ikke tror. Noget, vi tror, der er løgn, faktisk. Det ser ikke godt ud. Jeg troede også, det var løgn, da jeg hørte, de skulle med i NATO. Altså, det er der også en det er jo alt muligt, der er blandet ind, ikke? Ja. Altså, fordi så skal der også penge til den svenske krigsindustri, ikke? Jo. Altså, det hele er jo filtreret ind på en underlig måde, ikke? Fuldstændig. Men Claus, der er noget, som I slet ikke har berørt, og det er det her med WHO
og de nye pandemiregler og amendments og så videre. Ja. Nu er AstraZeneca-vaccinen jo endelig blevet forbudt, ikke? Jo. Hvad sker der med den der pandemitraktat? Skriver de lande under? Altså, hvad sker der? Gør der det? Ja, det tyder det på. Der er ikke nogen organiseret modstand mod det. Der er måske nogle få lande, som aktivt, man skal aktivt sige fra. Hvis man ikke gør noget aktivt, så er man bare med per automatik. Så der skal være en regeringskommission eller et regeringsflertal, parlamentsflertal, som siger, at vi ikke vil underskrive denne traktat. Jamen er der ikke nogen lande, som er imod? Er der ikke der er nogle lande, jo. Altså alle de der BRICS-lande for eksempel, begynder de ikke sådan at vågne det op? Altså BRICS-landene, de er meget sovset ind i, desværre også i WHO. Og det er også derfor, at verden er i den ondes magt, altså totalt. Sådan som det ser ud lige nu, så er der nuancer, som jeg altid siger, der er nuanceforskel heldigvis. Ellers var det jo slet ikke til at holde ud, men desværre, når det gælder WHO og hele den agenda, som har med at gøre i forhold til vacciner og pandemi og så videre, der går de nærmest i takt med hinanden fuldstændig. Det samme med AI, Artificial Intelligence. Det er også, der er man også fuldstændig enige om, hvor man går hen. Og det er også derfor, at mange af de folk, der er tredje narrativister, at de har ret på mange områder, at der er mange ting, hvor de er fælles. Hvor de er fælles om at lave skidtet. De går ind for de samme grimme ting. Jeg vil så sige, at der er heldigvis også ting, som de er uenige i, og hvor der er nuanceforskel i forhold til familiestrukturen. Altså jeg mener, at Rusland dybest set er den sidste bastion, som forsvarer kerneværdierne i forhold til familien, i forhold til den ægte kvinde og den ægte mand. Kvinden, som er, familiens beskytter, og manden, som er ham, der skaber den ydre beskyttelse. Kvinden er den indre beskyttelse i familien og opdrager børnene, og han er den ydre i forhold til at skabe penge og finanser osv. Altså hele den gode gamle struktur, hvor kvinden understøtter manden, og hvor manden hjælper sin kvinde til at kunne være i sin feminitet, og kunne slappe af ved at være kvinde. Det er der, vi skal hen. Og det er det, som faktisk er skabt fra ovenaf, at de to, det maskuline og det feminine, kommer til at være i balance med hinanden. Dermed ikke været sagt, at kvinder godt kan have en karriere og være både det ene og det andet, men det er dybest set det, der er, grundessensen i forhold til det minder om det der med, har I hørt om en, der hedder Emma Holten? Ja. Det er hun har skrevet en bog, og som sjovt nok er blevet udgivet på Politikens forlag. Og hun har jo virkelig skabt røre, fordi at hun på en og den samme gang er hun jo erklæret feminist, og i hvert fald har været det. Mm-hmm. Men samtidig så har hun så fået tænkt over det. Så siger hun, det der er problemet, det er, at alt det, der er væsentlige arbejdsopgaver, de er ulønnet. Og det er det der med at opfostre de nye børn. Og det er også derfor, hun har fat i det der, som der også er andre, der er fat i. Jamen, hvad er det? Fødselstallet, det falder. Ja. Jamen, må ikke det er fordi, at man efterhånden har fået, ikke mindst også kvinder, til at forstå, at det hele handler om, det er karriere. Ja, det er karriere. Og så er der altså folk, og vi kender om mange eksempler på folk, jamen så er man jo til grin, hvis man sætter børn i verden. Fordi man bliver sat tilbage i forhold til karrieren. Og at man slider sig selv ihjel med at køre på den der Christiania-cykel med 3 snottede børn til, mens man kan se, at ens klassekammerat kører afsted i en firehjulstrækker og har hele karrieren. Det er jo virkelig, altså... Ja, det er rigtigt. Jeg taler ud af erfaring, der vil jeg også bare sige, at der er så mange unge mænd, der ikke tør at sætte børn i verden, fordi at der overhovedet ikke er ligestilling på det område. Og hvis moren til børnene vil tage børnene fra faren for at blive belønnet økonomisk af staten også efterfølgende, så kan hun gøre det. Og han kan ikke stille noget som helst op. Det er virkeligheden i den vestlige verden, sjovt nok, ikke? Jeg ved ikke, altså det er ligesom om, at manden han skal bare gøres svag. Ja, det er et af agendaerne, det er, at maskuliniteten er toxic, er
poisonous gift. Når en mand er for maskulin, så skal han afstraffes. Man vil ikke have maskuline mænd overhovedet. Og det som kvinderne meget ofte vil have, det er jo, de vil gerne have job, og de vil gerne have alle de der fede jobs, men at lave alle de dårlige jobs, det gider man jo ikke i de der feministiske miljøer. Der vil man gerne have mænd til at gøre alt det. Det er også det der med i skidtet, ikke? Jeg har en fornemmelse, det kan godt være, det er lidt farligt at sige det, men altså, at feminismen er blevet sådan hijacket, ikke? Af nogle andre. Altså, de er blevet lokket til at sige, jamen, kvindefrigørelse, det betyder, at kvinderne skal kunne tage karriere. Det er meget smartere at sige, at kvindefrigørelse, det er, hvad med alle de ulønnede jobs, som er så skide vigtige. Ja, som er helt afgørende. Og så kan man også se, at de dårligst betalte jobs, det er jo dem, det er jo sådan nogle pædagogjobs, som man har ikke respekt for dem. Nej. Det er jo det allervigtigste. Det er det. Ikke? Det er og de der skolelærer der, som er presset så meget, så de brænder ud. Ja, eller de importerer udenlandske sosu-medarbejdere, fordi det er også så dårligt lønnet, at ingen dansker gider tage et job. Det er jo vanvittigt. Altså. Ja, det er fuldstændig det er jo simpelthen den der skal vi sige, pengebegær, det er jo simpelthen løbet løbsk. Ja, det er materialismen er løbet løbsk. Vi er jo i materiel, dominans, under materiel dominans. Og det er jo nærmest helt evident for den tid, vi lever i. Det der med, at man skal have mere, at man skal have et større hus, man skal have flere biler, man skal ud og rejse mere. Om det fede liv, som man siger, ikke på tv, der ser vi jo masser af programmer, livsstilsprogrammer, hvor det simpelthen bare drejer sig om at få de er jo også understøttet af regeringen, ikke? Altså, vækst. Vi fjerner stor bededag med den argument, at vi arbejder ikke nok. Ikke? Altså, vi skal simpelthen arbejde noget mere. Stor bededag var og så, jamen, altså, hvem gider sætte børn ind i sådan en verden? Nej, det er også rigtigt. Hvor man bedte for, at der skulle være mindre krig i verden. Det er noget, man så afskaffer. Men ja, det er sjovt, ikke? Det er sgu bare symbolsk. Nå, men det er meget sjovt, vi ender med det, at det er de bløde jobs, som er de allervigtigste i samfundet. Og så kommer jo, når vi hører nu, at trivselen blandt unge mennesker og børn er meget ringe i Danmark, for det er meget ringe, så er det jo fordi, vi satser forkert. Ja, og det er jo også fordi hele vores uddannelsessystem, det er i den grad feminiseret på en så uheldig måde, at der er ikke meget modstandskraft i unge mennesker i dag, og de mangler en ordentlig kontakt til deres far. Rigtig mange af de der børn der, de vokser op uden, jeg tror det er hver 4. eller 5. barn vokser op uden kontakt til sin far efterhånden. Og hvis vi ser på, hvad der er sket i den sorte befolkning i USA, så er det ikke derhen, vi har lyst til at gå. Nej, men det er der, vi går hen imod, fordi at det er også bevidst. Manden, han skal gøre svag. Altså. Men vi skal huske på, at for 100 år siden, havde kvinden ingenting. Nej. Ingenting, fordi hun ikke havde økonomien i orden. Så havde hun ingen magt over sine børn. Hun mistede sine børn, hvis hun forlod sin mand. Ja. Hun havde ikke en chance. Så der er jo bare sket det, at vi er gået fra den ene side af vejen, ud til den anden, og nu skal vi ind på midten af vejen og finde ud af, hvordan det skal gøres. Middelvej. Ja. Men man skal ikke glemme, at det var pengene. Det var på grund af, at de mistede deres børn og ikke havde forenet hus det. Det var derfor, de også skulle ud og realisere sig selv, de her kvinder. Det var også for at have magten over det. Det er jo en lang udvikling, som man ligesom er gået skævt, ikke? Jeg tror mere, den der udvikling, den blev sat i gang, fordi at så kunne staten tjene nogle flere skattekroner. Ja. Altså, jeg tror ikke så meget, det var kvindefrigørelse, når det kom til stykket. Det var 2. verdenskrig, der var hovedårsagen, jo, på grund af mændene var på slagmarkerne, altså, jeg må indrømme, og kvinderne var i produktionsapparat. Jeg er glad for, at jeg fik muligheden for at blive professionel musiker, og være den første kvinde, der sad og spillede i blæsergruppen i Comedy Kapel. Altså, det var godt nok kun som assistent, men altså, at sidde i en ren manegruppe, du skal tænke på, det er den udvikling. Og det er ikke så længe siden, det er kun 50 år siden, at det var usandsynligt, at der var en kvinde, der kunne sidde og spille der. Og man kunne ikke komme ind i Wienerfilharmonikerne, hvis man var kvinde. Nej. Vi ser von Karajan, ikke? Med alle de her... Berlinerfilharmonikerne også, de var lidt sent. Men når vi ser Wienerne, de stiller sådan op til sådan meget fascistisk.
sådan lige ved siden af hinanden, sådan ansigtsmæssigt, samme retning og samme ting, og der er ikke en kvinde, Nej, vi er blevet nødt til at lave hele den her omvej, havde jeg sagt, for at vi nu kan komme stille og roligt tilbage på midten af vejen, ikke? Altså, det er ligesom... Når man kender Martinos syn på polanalyserne, så er det jo helt naturligt, det der foregår. Altså, det er bare en del af udviklingen. Men det er interessant, fordi der har været en skandale i det britiske parlament, fordi der er jo rigtig mange af de der politikere, der er en del af hemmelige loger, hvor det kun er mænd, der må komme, ikke? Og det er så blevet kendt, den der liste af de der politikere, der er med i de der loger der, det er blevet frigivet. Og det har jo gjort, at de har simpelthen måttet træde ud, fordi at... de kan ikke have det der prædikat på sig, at de kommer et sted, hvor kvinder ikke må komme. Det er simpelthen for farligt politisk i dag. Altså, det går ikke. Men det er det der med at finde den gyldne middelvej, som man siger, ikke? Ja. Ikke at gå til yderligheder. Men det er der, vi er i øjeblikket. Ja. Jamen, ja. Men vi går ind for ligestilling, alle os, der sidder her. Totalt. Ja, selvfølgelig, men altså, hvem... Men jeg håber, vi får det på familieområdet på et tidspunkt. Det skal nok komme. Og det kommer. Det hele. Det kommer. Martinus vil altid sige, det kommer. Men Danmark er meget bagefter, hvis man ser på noget andet. Det er vi virkelig. Ja, der er det taget over af kvinden. Vi har også haft en historisk stærk kvindebevægelse i Danmark. Har vi det? Ja, det har vi. Det har vi virkelig. Nu er det jo ikke så meget geopolitik mere. Nej, men det var fint. Nej, det var fint samtale. Så jeg ved ikke, om du skal brænde af minde med noget, der... Nej, egentlig ikke. Jeg synes, det er fint. Du har været verden rundt. Ja, vi har været verden rundt, ja.